Nu filmer den. Klar. God dag. I dag er vores testdag, og vi har været inde og teste vores lille program, deltagerregistreringen. Ja, så værsgo Julie. Hej, velkommen til vores videoblog. Jeg vil bare fortælle, det gik skide godt med at få testet i dag. Der var ikke nogen, der fattede mistanke til vores grusomme vilkår, som de alle sammen har accepteret, uden at blinke. Så det gik jo bare pisse godt. Vi er rimelig rædselsslagne for, hvad der skal ske, når vi præsenterer dem for, hvad det er, vi har sagt ja til. Men vi slår koldt vand i blodet og spiser nogle honninghjerter, og så ser vi, hvad der sker. Lise, hvordan føles det lige nu? Det føles godt. Er du klar til at gå derind? Jeg er fuldstændig klar til at præsentere vores lille video. Og jeg håber, at de bliver skræmte, men også at de synes, det er sjovt. Hvordan er det, vi har tænkt os at interviewe dem, og hvad er det for nogle godbidder, de får? Vi stiller nogle spørgsmål til de kære mennesker, vi nu har haft med i vores video, og så for hver person, eller for hvert svar, de giver, så får de en pebernød som en lille godbid. Så vi vil faktisk også helst have, at de sidder nede på gulvet som hunde. Maria, er du klar til at gå ind og præsentere vores præsentation? Ja, det føler jeg. Jeg er rimelig spændt på, hvad det siger. Og de bliver skide sure og vil tæske os, selvom de synes, det er meget sjovt. Hvad vil vi gøre, hvis de bliver sure? Løb. Ja, det var alt her fra dagens blogindlæg.